til udsejl. Jeg planlægger faktisk rigtig meget ud fra vinden. Jeg ender sjældent i den situation. Det er meget, meget sjældent. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke svare på det. Hvis det sker stort set ikke, så kommer jeg ikke. Jeg kan ikke lade være. Det tror jeg... Det må være det, tror jeg. Jeg tror, når først man er blevet sådan rigtig bidt af det, så kan man bare... Så skal man bare... Så lever man efter følgeårsprognosen. Jamen, jeg tror det er noget med vandet. Altså jeg har altid kun lide vand, og jeg er meget fascineret med vand. Og så kom jeg til Isboen, og så skulle man have sådan noget sportkursus eller man kunne vælge det i hvert fald. Og så, jeg ved ikke andet kun, så blev jeg bare sådan, men jeg skal bare windsurf. De der 3 uger, jeg skulle være i England. Jamen, jeg startede henne i klubben, hvor vi sidder nu. Jeg startede på en ny skole, hvor der var så en anden en, som havde været hernede lidt. Han tog mig med herned, og så gik vi og legede hernede en sommer, og han lærte mig lidt. Og så lærte jeg noget som andre, han havde kendt, og så var der nogle voksne hernede også, som gik og arbejdede og tog os af også nye. Og så var det bare fedt, at man kunne komme og gå præcis som man ville, og man bestemte selv sit ambitionsniveau. Og det var helt fantastisk, og når man lige lærte det, så kunne man have den frihed, når man kunne sejle hen over vandet og komme fra et punkt til et andet og helt selv bestemme, hvordan man ville, og hvordan man ville, og hvornår man ville. Det synes jeg. Og man lavede noget, som ikke alle andre lavede. Man havde noget et eller andet specielt, som man var glad for. Det var oppe i Hirtshals, hvor vi sejlede i meget, meget hård vind, og hvor den var sådan lidt, det blæste lidt fra land, så hvis man bare lå derude, så kunne man blæse langt væk. Og så var jeg langt derude, og så skulle jeg så vende på en bølge og sejle ind igen. Men så brækkede den der bølge, og så tog den fat i udstyr og kastede det væk fra mig. Og så lå jeg derude, og udstyret blev sådan blæst lidt ud af nærmest. Og så skulle jeg så vælge, om jeg skulle svømme indad, der var langt hen, eller jeg skulle svømme efter udstyret og prøve for det. Der valgte jeg så at gå efter udstyret. Men det blev hver gang, der kom en bølge, så blev det jo snudet af den, og blev skubbet længere frem. Og jeg fik slukket noget vand, og jeg ved ikke hvad. Så til sidst fik jeg fat i det. Så fik jeg så sejlet ind. Og der var jeg bare, fordi jeg var langt ude. Og jeg ville bare ved med at svømme længere ud efter det udstyr. Men jeg fik så fat i det, heldigvis. Så der var jeg glad for, at jeg ikke havde en redningsvest på, så havde jeg ikke kunnet svømme efter det. Så havde jeg bare ligget derude nu. Den ene gang, jeg skulle prøve at sejle bølger ned på Møn. Hvor jeg bare prompte gik ud og kom lige over de første bølgearme, det går der meget godt til. Og så kom der bare sådan lige en bølge, der var bakket i hovedet på mig. Og så holdt jeg ikke godt nok fast, så alt mit udstyr det forsvandt bare. Nej. Og så lå jeg derude, så tænkte jeg, nå, og så gik jeg sådan en lille smule panik, men så tænkte jeg bare sådan, fandme nej, fordi jeg har flydevest, og jeg kan lide vand, og jeg kan svømme. Så slapper jeg bare af, så vidste jeg godt, at jeg måske ikke kæmpe imod den bølge, det er bare at ligge og slappe af, og det der udstyr, hvis jeg ikke ser det mere, så Men det var sådan lidt skræmmende, sådan lige et par sekunder var jeg sådan lidt, og så tænkte jeg bare, nå, og det var om sommeren, ikke, så det var heller ikke så farligt. Og så lå jeg bare der og prøvede at svømme det der udstyr op, det kunne jeg ikke sådan rigtigt. Men så på et tidspunkt, så lå jeg bare sådan og drev lidt med bølgerne, og så fik jeg faktisk fat på det igen. Og så kom jeg op, og så sejlede jeg ind, ikke? Og så nogle gange, når man står ude, og det blæser bare pelikan, og man er sådan lidt, og så prøver jeg sådan at, okay, jeg kan holde det, og jeg ved, at mit sejl det lukker ud, og det, og bare prøve at slappe af, det synes jeg er meget fascinerende at se, at man kan holde den der bevare rum i noget, som er sådan fuldstændig vildt nogle gange, synes jeg.